Sanne. Og hvad skal vi snakke om? Vi skal snakke om pointshop.dk, som er et website, hvor man kan gå ind og optjene point og shoppe for dem. Man optjener point ved at udfylde spørgeskemaer og tilmelde til nyhedsbreve og benytte de her fede tilbud, som annoncørerne stiller til rådighed. Og noget af det koster penge, og noget gør ikke, og det kan man jo så selv vælge. Personligt, der oprettede jeg en pointshop-profil, fordi jeg blev sygemeldt under min graviditet og havde behov for noget tidsfordriv. Og det var jo bare ideelt, og jeg synes, det var så hyggeligt. Og jeg brugte faktisk rigtig lang tid derinde hver dag på pointshop. Og nu er jeg så gået på barsel, og jeg bruger stadig min pointshop-profil meget hæftigt. Og sparer op til, ja, Gud ved hvad. Jeg kan ikke få mig selv til at bruge mine point. Venter til den dag, jeg har besluttet mig for måske at slette den. Fordi jeg synes, det er meget fedt at se ens point vokse. Men pointshop.dk kan varmt anbefales. Det er rigtig, rigtig fed tidsfordriv, simpelthen.